Okay. I dag vil vi gerne hænge nogle klistermærker op. Vi har lavet vores egen, så vi køber lige indtil vi kommer over. Okay, mig og William, vi har vores klistermærker her. Det vil også lige trække. William, er det ikke på den her, vi gør det? Jeg gør det på den der, du kan gøre det på et eller andet andet. William gør det på den her. William gør det måske. Jeg tror, det her det er til mit elløbehjul. Den lille. Ja, det er det. Det er den, der faldt af på mit elløbehjul. Okay, det finder vi ud af senere. Okay, William starter med at hænge sit klistermærke op. Vi har lavet vores egen klistermærke, så vi gerne vil hænge op. Det der, det er Williams. Og så det her, det er min. Det er reklame for vores YouTube-kanal. Og William, han hænger hans op. Der hænger mit op der. Men nu hænger William hans. Det er reklame for vores YouTube-kanal. Let's go. Det er godkendt. Kan du så William, når jeg hænger den op? Yes, sir. Okay. Kom. Nu har jeg den op. Og det er altså et sted, hvor folk kigger Ja, kom nu. Reklame. Reklame på vores YouTube-kanal. Husk at subscribe til den. Ja, kom nu. Husk at subscribe til den, ikke? Ja, jeg synes, der er en deromme et eller andet sted. Okay. Hvor var den der ting, den der derovre? Hvor er det her klistermærke bare pænt? Er det ikke pænt? Og så er det her også meget pænt. Jeg er helt målløs. Ja, og hvilken klistermærke skal vi lave næste? Hej.